Coronasituationen i Faxe Kommune er den, at vi inden for de seneste 7 dage har haft 40 nysmittede. Desværre har vi hen over weekenden set, at vores smittetal stiger ret kraftigt. Det gør det blandt andet, fordi at vi har en ret kraftig smitte på Hylleholt Skole i Faxe Ladeplads, hvor vi nu har sendt alle elever hjem til hjemmeundervisning, virtuel undervisning, nødundervisning. Ligeledes ser vi desværre også nu igen på Nordskovskolen en opblusning af smitten, sådan så vi fra i morgen tirsdag sender hele overbygningen hjem til nødundervisning hjemmefra. På vores plejecenter har vi et sted en ældre mand inde. Det har vi vidst fra starten af. Han blev udskrevet fra hospitalet, der vi kunne tage os af, så der er altså ingen risiko. Vi har igennem de seneste uger arbejdet intensivt sammen med regionen for at få testcenter permanent til kommunen. Og derfor er det også med en glæde, at vi nu fra den 10. i 12. får et permanent testcenter i Haslev med åben fra 10 til 15 nede på Vesterled her i Haslev, nede på idrætsfaciliteterne. De vil have åben hver torsdag. Ligeledes kommer der også et testcenter til Faxe Sundhedscenter i Faxe, første gang fra den 15. og ligeledes åben fra 10 til 15. Det er vigtigt at understrege, at der skal man jo bestille tid inde på coronaprøver.dk, ligesom man skal til alle de andre testcenter rundt omkring. Ligeledes så går vi nu ind i julemåneden, og derfor ligger det mig altså meget på sinde at takke alle de frivillige, som er med til at pynte alle vores byer op og få sat juletræer op. Vi er jo i den situation, at vi ikke har kunnet mødes til juletræsfest i år, ligesom de andre år. Men der ligger et kæmpe stort arbejde bag, og jeg synes, at det er dejligt at se, hvor meget der er blevet gjort rundt omkring i vores byer her i Faxe Kommune. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi som borgere så også støtter det lokale erhvervsliv, det lokale detailliv op og køber vores julegaver lokalt, sådan så vi også har lokale butikker efter coronaen. Tak.